Hallo så YouTube, og velkommen til. Mit navn er Tonskjold, og i dag står vi endnu engang inde i Pokémon Breakpoint. Og i dag står vi henne ved healingcenteret i den dejlige, dejlige vandby. Og det er der en god grund til, fordi dagens kommentar kommer fra Guluno, og han skriver: din Dirashi skal hedde Trulotop, og det er helt klart, den skal hedde. Lad os lige se her. Hvis vi navngiver vores Dirashi Trulotop, jeg tror det er det, han skriver i hvert fald. Trulotop, det er det, det bliver. Og så er det jo mega dejligt, fordi nu har vi nemlig fået navngivet vores Dirashi. Men gutter og gutterinder, jeg har altså ikke set jeres... Hvorfor kommer han ikke med navn? Kan man ikke navngive den? Hvad? Hvad er det for noget? Skal jeg prøve bare at kalde den hej? Nå. Okay. Dirashi, den gider åbenbart ikke have et navn. Det forstår jeg ikke lige helt hvorfor. Men jeg skal nok huske på, at den hedder Trulotop. Og så må vi lige se, om vi kan få den navngivet i en anden episode. Det var da lidt mærkeligt, at den ikke gad det, at den bare gik uden navn nu så. Jamen, det var måske lidt mærkeligt. Men gud og gudander, Dirashi, den er altså kommet til at hedde Trulotop. Og tak for det, Guluno. Det var et fantastisk navn. Jeg lå i hvert fald over det, da jeg læste det. Men lad os lige se her. Vi er på rute 9, og vi skal over til det her græsareal, vi var over ved sidst. Hvem er det, der står der? Hvordan kommer vi derind? Hallo? Hallo? Kan vi komme derind? Det kan man nok ikke. Men jeg tænker bare, vi smutter videre. Hovs. Og vi møder simpelthen en Quickitot. Nå ja, der var også en gut, der skrev, at den der Shroomish, tror jeg den hed, det var en meget, meget sjælden Pokémon her i rute 9. Og det var selvfølgelig ærgerligt, at vi så bare gik væk fra den. Men der er ikke noget at gøre ved. Jeg kender ikke alle Pokémonerne, og jeg beklager selvfølgelig meget, hvis der er nogle af de sjældne, jeg bare skipper. Desværre. Men lad os se her. Okay. Men nu er vi nået til der, hvor vi også var sidst. Jeg tænker, vi skal starte med at hente honning. Jeg har stadig ikke lige fået svar på, angående det der honning der. Hvordan man sådan, hvor lang tid det tager sådan lidt værd. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men jeg skal nok finde ud af det. Men indtil videre, så tænker jeg bare, at vi hapser honning så meget vi kan. Og så lad os komme afsted. Vi har tænkt, vi skal hen imod den næste by. Men allerførst så skal vi selvfølgelig herind i den her ørken tingeling. Der var en Pokéball. Jeg var lige ved at tænke, var der noget herinde? Og ja, det var der. Der var Max Reaper, og den skippede vi altså sidste gang. Fordi vi så den jo ikke sidst, men denne gang så vi den. En gentleman. Vi kommer til at kæmpe mod en gentleman, og det er da nice. Lad os se, om han har gode manerer. Håber jeg da på. Lad os se her. Hvad har han for nogle Pokémoner? Han hedder Gentleman Roger. Han har en Growly? Jeg tror, man så har det udtaler. Jeg har været hen med healing center, men Tornskjold, du har glemt at heale en Pokémoner. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Men nu er vi her, og jeg tænker, vi skal se, hvor langt vi kan nå. Altså, vi har kun én Earthquake, og det er jo mindre godt, men jeg tror, vi overlever. Jeg så ikke helt mange Pokémon, ham han havde, men det finder vi jo hurtigt ud af, kan man sige. Men altså lige så her. Det var ikke særlig effektivt, eller effektivt. Effektivt? Okay, det var hvordan man lægger trykfordelingen. Altså her. Okay. Endnu en Growlithe. Lad os lige se. Havde vi ikke et nyt angreb? Nej, det havde vi jo sådan set ikke. Var der ikke også en Pokémon, der var død? Jo, Rhyhorn var faktisk også død. Lad os prøve at smide en Rotom ud. Nu har vi den jo. Nu har vi den, og vi mangler jo stadigvæk at få navngivet den. Så husk nu at komme med et godt navn til den, hvis I ikke allerede har gjort det. Lad os lige se her. Det er jo en spøgelses-Pokémon. Shockwave, det er noget stødangreb. Lad os se, om Growlithe kan lide det. Ja, det var ikke det bedste i hvert fald. Altså, Confuse. Kan vi confuse den? Kan vi forvirre den? Det ved jeg ikke, om vi kan, men vi kan i mindste prøve. Det kunne vi godt. Nice. Okay. Så den her Pokémon, den simpelthen forvirrer andre Pokémon. Det er faktisk lidt godt, fordi det er den eneste af de vores Pokémon, der kan det, tror jeg. Så det er jo meget dejligt. Ja, så er det her. Jeg kan godt lide, at det er en stød Pokémon, men samtidig så er det også en Ghost Pokémon, var det vist. Og det kan jeg meget godt lide. Meget godt lide. Lad os se. Vi har næsten nakket Growlithe, og han har altså simpelthen 4 Pokémoner.
Gutter, gutter, efter den her battle, ikke også? Så går jeg lige hen til healing center og får healet med Pokémon'er. Og så vender jeg tilbage. Lad os lige se her. Pokémon. Endnu en Growlithe. Jeg tænker, vi skifter over til vores Trulletop. Var det ikke den hed? Trulletop. Nu kan jeg ikke huske det. det er mindre godt. Men i hvert fald, vi skifter over til den her. Og så lad os se. Physics. Den har faktisk næsten ikke nogen angreb overhovedet. Det er faktisk lidt øv, at jeg havde glemt at heal min Pokémon'er. Øv, det er der ikke så meget ved. Lad os se. Swift måske. Det ved jeg ikke, om jeg hjælper. Jeg er ikke så god til de der angreb og hvad de gør og sådan lidt hvert. Lad os se her. Det var mindre godt. Det var mindre godt, men jeg tænker, at vi skifter over til os. Gud og gudinder. I kan godt se, at vores Pokémon den har skiftet navn, ikke også? Til en Torterra? Det hed den ikke sidst. Nej! Det hed den ikke sidst. Ej, vi skal også have skiftet navn på den. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for Roblox i dag. Roblox Pokémon Big Born, fordi den har bare skiftet navn på alle vores Pokémon'er. Har vi overhovedet en Pokémon, der har et specielt navn, eller har han bare ændret til starternavnet? Det må vi altså lige tjekke på lige efter den her battle her. Den ringede med billen der. Lad os lige se. Earthquake, det effekter den nok ikke, siden den flyver Pokémon. Eller den rammer ikke jorden, lad os sige sådan. Den er ikke på jorden. Okay. Lad os se. Razor Leaf, hvordan bruges det? Skader det meget, eller skader det ikke så meget? Nice, det skader meget. Det betyder, at vi kan komme forbi den her battle, og så komme over og få healet. Og samtidig så får jeg selvfølgelig også lige skiftet navn på den her Pokémon igen, hvis nu, at vi kan det. Det er jo ikke sikkert, at vi kan, eftersom at, ja, Pokémon Bridgeborns er lidt mærkelig i dag. Det er den faktisk nogle gange. Der er også mange gange, hvor kanterne de var mærkelige og sådan lidt værd. Men hey, det er jo ikke altid, der er up to date, kan man sige. Lad os se. Jo, alle de har bare skiftet navn. Jo, hvad er det for noget? Så kommer den bare og skifter alle vores navne om til dens demsedut. Men, gutt og gudanna, jeg vender tilbage, når vi lige har fået hele Pokémon'erne. Så er jeg tilbage, gutt og gudanna, og jeg har fået hele Pokémon'erne. Men, nu skal I se noget. Plantepadets navn? Nej, det forsvandt også bare. Så vi kan altså ikke navngive vores Pokémon'er lige nu. Men det kommer nok på måske næste gang, at vi kan det igen. Fordi jeg tror, det er noget en fejl fra spillens side af, kan man sige. Fra servernes side af. Lad os se her. Nu er vi inde i en dejlig, dejlig mine, og der er vist Pokeballs alle vejen, så vidt jeg kan huske. Eller alle vejen, siger jeg. Nu, der er Pokemons Pokeballs nogle steder, det var det, jeg mente. Og så er Pokemons alle vejen. Lad os se, hvad for en vej? Den her vej. Jeg kan ikke helt huske, om jeg har været den her vej før. Det har jeg nok, uden at kunne huske det. Der kommer vores første Pokémon, og det var en Rock'n'Roller. Den har en mega udvikling, og det vidste jeg faktisk ikke, før jeg udviklede den i første sæson. Lad os lige se her. Lad os se. Endnu en Pokémon. Jeg vil sige Pokéball. Jeg ved, man kan fange, ikke Gyarados, men hvad hedder den? Den der Sten Pokémon. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Lad os lige se her. Nice. Okay. Det er en, der vil kæmpe imod os. Lad os se, hvad han har for nogle Pokémon'er. Jeg håber lidt, at han har nogle gode nogen, eller nogle dårlige nogen, så vi kan sådan smække ham hurtigt ind. Han har en Rock'n'Roller. Ja. Det var Onix, man kunne fange herinde. Det var Onix, selvfølgelig. Lad os se, om de kan lide blade. Jeg ved ikke helt om stenpokémon'er. De er jo immun over for blade. Nej, de dør nærmest. Nice. Mega lækkert, mega lækkert. Lad os lige se her. En Rock'n'Roller til? Ja, det er bare i orden. Vi one-hit-killer den. Det er fint. Lad os se her. Han har hele 5 Pokémon'er, tror jeg det var. Ellers var det 6 Pokémon'er. Lad os lige se efter. Okay. Wow. Okay, den overlevede. Mindre godt. Au, det kommer til. Okay, jeg troede lige, det kom til at gå ind. Det var i hvert fald en virkelig, virkelig sej effekt. Og ja, den har kun... Hvad hedder det? Han har kun 5 Pokémon. Det vil sige, han har 3 BS, da den er død. Og det er jo rigtigt, at de... Dejligt, fordi så er ikke så mange Pokémon, når vi skal igennem. Altså, 360 XP. Spændende. Lad os se. Endnu en Rock'n'Roller.
Jeg har sådan, hvad skal man sige, sådan kilden i halsen, ganen noget, og det er jo mindre godt, når man skal snakke så meget, som jeg gør. Men gutter og gutter, jeg vender lidt tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage, og jeg håber, at den der grilleren i halsen er væk. Jeg har i hvert fald hostet og taget mig noget at drikke, så det burde være good to go. Lad os lige se her. Okay, den gave det ud. Ja, jeg tror godt, vi er klar den. Det gik jo godt med de der working rollers. Nice. Super effektiv. Jeg tror, den her, hvad skal man sige, det her stadie, hvor vi er kommet til nu, det bliver mega nemt for os. Mega nemt. En graveler. Oh. Den havde jeg ikke forventet at se fra mig her. Men lad os lige se. Lad os lige se. Can we one hit kill den? Can we one hit kill den? Kom så, kom så. Ja, ja, ja. Nice. Vi nakkede den på et hook. Fantastisk jo. Og 910 XP. Og vores dejlige, dejlige plantepadde, han fik endnu et level. Okay, lad os se, hvad det var, vi egentlig kæmpede igennem os. Så det var sådan en pokeball, tror jeg. En månesten. Jeg ved, hvad man bruger sig ind til. Spændende. Og en geodude. Nah, geodude, jeg bliver altså nødt til at gå fra dig. sagt på god gammeldags dansk. Kan man gå igennem det her? Jeg tror, med en Pokémon, så kan man komme igennem det her. Nu prøvede jeg lige at se, om jeg kunne komme ind og se et eller andet. Det kunne jeg ikke. Mystisk. Mystisk. Men jeg fandt jo en Max Reaple her for her tidligere i, hvad skal man sige, afsnittet. Og den kunne vi godt bruge herinde, fordi der er rigtig mange Pokémoner herinde. Rigtig mange. En Drillbur. Den er sød. Den er sød. Det ligner sådan en, hvad skal man kalde det? En mulvarp. Det var det, det gør. Det ligner en mulvarp. Nej. Jeg vil gerne have den pokeball. Hvis du sidder og lader være, jeg bare have pokeballen, og så går jeg igen. Han har simpelthen ikke set nogen i et lille stykke tid, og han... og han vil gerne... Han leder efter nogle trænere, som han kan battle imod. Jamen, det er bare i orden. Det vil vi da gerne. Han har en rock'n'roller, og mange pokémoner har han. Det var sådan det, jeg gerne vil vide. 4 pokémoner, det er en mindre. Det vil sige, at han nok har en bedre pokémon måske end... Det ved ikke, en Graveler eller en Golem måske. En Golem i værste tilfælde kunne han godt have. Hvad så her? Han smed skarpe sten imod os. Mindre godt. Hvad så her? Og så får vi nakket den, gør vi ikke? Perfekt. Okay. Og 372 XP. Og en Geodude. Okay. Så hvad han opgraderer Geodude'en til en Graveler, og så Graveler til en Golem. Det vil ikke undre mig i hvert fald. Det vil ikke undre mig. Lad os se her. Får vi den i one hit? Det gør vi da ikke. Dammit, jeg troede lige, at vi fik den i et. Hvad skal man sige? I et slag. Det der. Lad da være med at kaste store sten på os. Lad da være med det. Ubehøvligt Geodude, altså. Lad os lige se her. Okay. Får vi den? Vi fik den. Fantastisk. Og Geodude fainted og fik 398 XP. Endnu en Geodude. Okay. Så kunne den sidste Pokémon jo nok være en Onix. Tror jeg faktisk, jeg vil gå med til at sige. Fordi, hvorfor skulle ham her have en Pokémon mindre, når han også, hvad skal man sige, vogter en Pokéball? Jeg ved det ikke helt. Jeg ved det ikke helt, når jeg ser her. 400 XP og en Woobat. Det havde jeg ikke forventet. Jeg havde ikke forventet sådan en pelsklump af en, det ved jeg ikke, et får, der flyver. Et eller andet. Okay, det var ikke særlig effektivt faktisk. Men vi kan ikke bruge Earthquake, fordi det er jo en flyve-Pokémon, det her. Okay. Og så lige Wazerly, bare lige at skære den i to, skære vingerne af den. Hok hok, sushi, et eller andet. Okay, nice. Og 418 XP. Det var ikke så ingen der. Og 750 cirka penge. Nice. Hvad er det for en Pokéball? En Revive. Ej, hvor fedt. Så behøver vi ikke købe dem jo. Nu har vi en ekstra Revive. Hvor mange Revives har vi egentlig? Jeg mener, vi har købt 3. Nu går vi ind og ser, inden at der er nogen, der siger, nej, du har ikke købt 3, du har. Nu går vi lige ind og ser. Vi har... Har vi overhovedet købt nogen? Hallo? Medicin er det selvfølgelig under. Ja, vi havde købt 3, og så har vi fået den fjerde her. Nice. Okay. Men jeg så, man kunne gå den anden vej også, og der tænker jeg, Meditite. Jeg tror, det er sådan, jeg udtaler. Jeg så, man kunne gå den anden vej.
Og der tænker jeg, at vi gerne vil over. Så lad os lige prøve det. Lad os lige prøve det. Okay. Den her vej. Ja, oh. Der giver vi lige ind i en sten, og så kommer der en Wubat lige. Miau. ja, okay. Lad os se. Vi går bare væk fra den. Det er helt fint. Godt. Og så er der en... Åh oh, nej, ham der vil kæmpe imod os. Det havde jeg seriøst ikke forventet. Jeg forventede bare, at man kunne snakke med. Øv. Øv. Nå, det er der ikke så meget ved. Lad os se her. Han vil gerne, hvad hedder det, kæmpe ligesom alle de andre, der møder, som kommer sådan anstigende. Åh, han har en Onix. Wow. Er det, det er ikke engang hans eneste Pokémon. Hvad er det her for noget? Så har han bare en Onix som den første Pokémon. Jeg vil nødig vide, hvad de andre Pokémon er. Det kan selvfølgelig også være, at han går sådan hardcore til at starte med, og så alle andre, de bare... Bæh. Det ved man selvfølgelig ikke. Lad os se her. Endnu en Onix. Kan han have tre Onix? Og hvis det er tilfældet, får vi så tre Onix i tre slag? Gør vi det? Det ser sådan ud, ikke også? Det ser sådan ud i hvert fald. Ellers så kunne han have en Golem måske, for sådan at mix turen op eller et eller andet. Bare en give dude. Den burde han nok have smidt ud først, det synes jeg nok er lidt mærkeligt. Men jeg klager ikke, jeg klager ikke. Lad os se her. Okay, nice. Vi nakkede alle tre på et hug. Hver vel og mærket. Så tre hug i alt. Nice. Ej. Dine punkmåner, de var ikke stærke nok til at tage udfordringen op mod mig. Det var helt ret i. En Wubat. Men jeg vil også meget gerne have en Onix. Jeg ved ikke helt, om jeg har været den på mit hold. Det havde jeg nemlig i sidste sæson. Der havde jeg... Eller i sæson 1. Der har jeg nemlig Onix på mit hold. Og til dem, der er lidt nysgerrige, den sæson er altså ikke slut endnu. Og en Onix, nice, som man taler om, og det er endda en hundkøn. Det er vist kun 10 eller 30% chance for, at Pokémon'erne de er hundkøn. Lad os lige se her. En Pokéball. Haps. Men hvad vil jeg sige? Jo, til dem der er i tvivl, min sæson 1, den er altså ikke slut. Den venter bare på flere updates fra Pokémon Go, Pokémon Go's, Pokémon Breakborn side af, og så skal vi nok komme videre med den sæson. Så er så her. Hvis vi lige, nu skal jeg se. Jeg prøver på ikke at skade den. Og hvis vi skader den, så skal vi måske prøve noget Earthquake. Bare for at skade den mindst muligt. Jeg tror faktisk ikke engang Earthquake, der er nogen effekt på Onix, hvis jeg skal være ærlig. Men vi kan godt prøve. Men jeg tror det bare ikke. Okay. Jeg var lige ved at krydse fingre der. Holy moly. Den er der nede på ét liv. Wow, det var altså ren held det der. Og alligevel vil den gerne ud. Lad os lige se her. Goddag, jeg vender tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage, og som I kan se, så fik vi altså ikke fanget den. Og I må lige undskylde de der sådan pludselig, hvad skal man sige, clips. Men det er altså fordi, at jeg er lidt halvsyg, og ja. Så nogle gange, så skal jeg lige hoste igennem, og det skal I selvfølgelig ikke høre på. Altså her. Det var selvfølgelig lidt uheldigt, at det var i sammenhæng med, at vi prøvede at fange en Pokéball, men heldigvis så fangede vi den ikke. Altså heldigvis, fordi så kan I se mig fange den. Men lad os lige se her. Det er altså, nu skal vi lige tænke på noget her, ikke også? Da vi fangede Jirachi, tror jeg den hedder, der havde vi altså kun 0,4% chance for at fange den med en almindelig Pokéball. Jeg håber ikke, det er det samme med Onixen, fordi så kan vi stå her hele dagen og prøve at fange den. Altså, kan du ikke bare blive fanget, i stedet for at være sådan nedrende, det ved jeg ikke, mærkeligt, et eller andet. Altså, ja. Og fang den, bed om, jeg vil gerne have den. Nu vil jeg gerne have den. 1, 2, 3, og fang. Dammit. Så tæt på, men alligevel så langt fra. Lad os se. Kan vi fange Onixen? Kan vi fange den, eller kan vi ikke fange den? Det er spørgsmålet. Ej. Den vil da bare heller ikke fanges da. Okay. Pokéball. Jeg tror, vi har brugt, hvad? 5, 6, 7 Pokéballs på den her allerede. Jeg tror, det er 7 Pokéballs. Og det er vist den 8. Kom så. Fanger vi den? Nej! Så tæt på alligevel langt fra. Vi har vist ikke nogen Pokémoner, der kan få den til at sove. Det kunne altså være dejligt, fordi hvis man får Pokémoner til at sove, så er der vist... meget stor chance for, at man kan fange dem i hvert fald. Nice, vi fik den. Onix. Yes.
Fantastisk. Jeg kan også bare mærke, at min stemme, den er smadret. Åh, ja. Jamen, det var dejligt nok. Det var dejligt nok. Altså, ja. Men gutter og gønner, jeg tror, jeg vil afslutte afsnittet i dag. Og jeg håber, I er okay med alle de clips der. Og husk at smide en tid eller en konstruktiv kommentar, hvis I kunne lide afsnittet. Og give et like, hvis I kunne lide det, og give et dislike, hvis I ikke kunne lide det. Udover det, så er det bare en fornøjelse at underholde jer. Mit navn er Tonskold, og vi ses selvfølgelig i en anden episode, Pokémon Breakpoint. Men ja, hej hej!